jysk hiphop alfons er styre af ø, som om det er bronze. Hører rap musik og grammofon at slappe af, mens jeg ringer en mobiltelefon. Det er Kidde og han seje til at der er navn, der er ved at tage af ned over havn. Han har set det hele fra hans altan. Det er vist navn tyske ned for Ræbebarn. Connie og Lonnie, dem har de sendt væk. Og Pusse Jimmy har de gavn navn smæk. De har smakket Brians bil, og nu giver han med krykke. Det drejer sig vist om en 6-7 stykker. Så det bare kommer steg. Vi skal se om vi kan nå det. Ind i Commodore 2,8. 4 gangster i en Opel rundt over ø. For i aften er der vist navn der skal dø. 4 gangster i en Opel rundt over ø. For i aften er der vist navn der skal dø. Røgter ved at ret at have kommando. Og da dit svin, du kan bare komme ando. Til højre sidder Harald med sin AK-47, klar til at skyde og alt hvad der rør. For spiller du op, så bliver du skot. For i bak har vi Kenny med sin 21 Glock. Og ved siden af sidder Hans med et havlgevær. Finger over trækket, de kunne bare have ladt dag. Køre rundt i by, men hvor fanden er de svin? Jeg tror det er dem at kø op. Vil jeg sige at jeg blå BMW med Hamburg-plakke. Et navnstvivl, det er dem vi skal smakke. Vi er gangster i en Opel rundt over ø. For i aften er der vist navn der skal dø. 4 gangster i en Opel rundt over ø. For i aften er der vist navn der skal dø. Bam bam bam, skud fra et bak. Ramt i et ben og hul i et tak. Rut og kugler og med sus på en anden bil er kørt frem bak et hus. Nu de dobbelt så mange, og det er et så let. Og et nok med det, vi er fanget i midt. Jeg må hellere til at dyrke nav, kom til en stil. Så er ringe et igen og en mobil. Så kommer Lans og hans motor Gussi. Laver kø forbi skydning med Jen Ussi. Og Harald er klar, tømme magasinet. BMW bliver skot til en ruin. Kenny Bæk, han er vild, han går amok. Og skyder et par stykker med sin 21 Glock. Og Hans er over plet, han rejser sig op og plukker deres boss lige i klub. Nu er det igen tilbage, tager ham i en nak og siger til ham, vi skal vist snak. Nu hør godt Ette Reuter er mit navn. Er styre af ø, af by og af havn. I er sat med et velkommen her for faren. Så ser jeg der hjem til Ræbebarn. Han fik smødt i rod og spark i rev. Klippet Jan finger og så derfor han af. 4 gangster i en Opel rundt over ø. For i aften er der vist navn der skal dø. 4 gangster i en Opel rundt over ø. For i aften er der vist navn der skal dø. Så slapper vi af og drikker en hoffi, mens Harald han pusser ikke lasten i kop. Men så hører vi sirene, et stridse af og vej. Det er røgskæg, vi siger møgn, han siger hej. Han er pisse klam, men jeg kan frem til ham. Og i et lommestikke af en tusser et par gram. For ham styrer af, og jeg kan gøre som Carbon. For at have navnbillede af kassetten hans sko. Vi siger møgn til lands og gå ind i et bil. Men det var et længe, så ringer en mobil. Problemer med Hassal, Nøb og halvbal. Kører med det samme, for mit job er mit kald. 4 gangster i en Opel rundt over ø. For i aften er der vist navn der skal dø. 4 gangster i en Opel rundt over ø. For i aften er der vist navn der skal dø. 4 gangster i en Opel rundt over ø. For i aften er der vist navn der skal dø. 4 gangster i en Opel rundt over ø. For i aften er der vist navn der skal dø.